vi på. Hej YouTube, og i dag filmer vi for vores server. Og vi har en masse med i dag, I kan se alle dem der. Og vi har en for GiboCraft, var det ikke sådan, det hedder, Mathias? Jo, GiboCraft, det er ham der Bent. Ham der Bent. Ja. Og vi har faktisk rigtig mange med her i dag. Og ja, IP'en kommer også til at stå i description. Og vi har vist, hvad vi har bygget indtil videre. Vi har bygget hele den her by-ting. Det flyver lige op. Og så har vi bygget det der spawn, som vi nok har set. Og det adminhus, og det lille hus. Og så har vi bygget... Og ops på serveren, det er mig og Matt XF. Og jeg hedder Jacob. Op på spawn, så er der sådan en lille kugle, og det er fængsel. John er der fandme en mere. Det er ikke særlig sjovt at komme. Og så har vi en kaktusfarm her. Ja, vi kan bare lige sige, hvis I kommer ind, så I inviterer. Så I vil invitere en ven, ikke også? Så får I en diamond. Så ja. Her har I også kirken, der har vi kirken. Og ja, det var sådan set det. Join for satan! Det kun går for langsomt. Og ja, join! Hej hej!